I denne video viser vi, hvordan du opretter et side- og højde-offset på din overflade. At skabe et offset betyder at hæve eller sænke hele overfladen med en bestemt mængde uden at ændre dens form. Det bruges til at justere højden uden at ændre designet. Tryk og hold nummer 2-knap på højre side af skærmen. Tryk side-offset. I denne menu kan du justere side-offset i forhold til din overflades linjer. Brug knappen til at justere dit offset, eller tryk på værdien i toppen for at justere den manuelt. Sideoffsettet tilføjes på begge sider af linjen og følger skovlens fokuspunkt. Tryk færdig. I denne menu kan du justere højde-offset på samme måde. Tryk færdig. Nu har vi oprettet et side- og højde-offset til overfladen.